Hej YouTube. Det er min ven Magnus, der har lidt lædergear og guld. Det er bare læk. Men vi spiller noget, der hedder paintball. Og det er en på en, der hedder Scary and Harry. Ja, Scary and Harry. Og det er mega sjovt, man kan komme på et team og også kan gøre som en random. Og det er kun den bane, vi spiller i. Simon, hvornår er det, vi skal i gang? Det ved jeg ikke. Kom nu, rådmand. Nak den sidste. Og venner, imens min ven lige filmer, så kan I se mig her. Jeg hedder i virkeligheden Magnus, men herinde på Minecraft, så hedder jeg Magnus SN 1, 2, 3, 4, sådan I kan se. Og ja, okay, vi starter. Det er første gang, jeg er med i en video. Okay, vi starter. Og nu skal vi i krig. Nok dem! Simon, hvor er du? Hey, kan du se ham der foran dig? Er det dig, Simon? Jeg tror det. Der er jo ikke navne. Nej, men har bare så en lille prik over sig. Jeg går den her vej. Den følger ikke en vej. Du mister ikke liv. Sej det ikke. Simon. Jeg tror, jeg er i krig nu. Ja, jeg skulle også. Alle går bare efter mig, fordi Magnus, jeg er bare med dig. Du er fucking god. Jeg nakker en. Nej, du. Kom så, Magnus. Nej. Hey, hvor starter vi heroppe? Fuck, de er 8 mod os. De er 8. 8 mod 5. Snyd. Simon? Hvad? Det er lige lægt det her, men... Hvornår er det, vi skal i gang? Bliv hvor du er. Bliv hvor du er nu. Se, kan du se ham, der står heroppe? Ja, og så kan jeg lige sige til YouTube, nu går mig og min ven Simon i krig. Simon, vi holder sammen. Ja, så. Okay, vi bliver bare her. Nej, jeg skal ud i krig, Simon. Og jeg fik en! Lige headshot. Tror jeg. Headshot, nice. Ja. Vi attacker bare. Lol, team kill. Jeg nakker lige 2 der. Vi attacker dem oversygt, mand. Ja. Lol, der er en, der hedder Timmy. Let's go, vi attacker op ad trappen. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor en gang jeg skal tage. Jeg løber bare random. Jeg følger med de andre. Ja. Jeg finder efter den sidste. Vi vandt. Vi vandt! Yeah! Victory! Sejr derovre! Hey. Simon. Du kan jo for eksempel lige fortælle til YouTube, hvad der skete. Ja, vi vandt. Ja, vi vandt så stort, og nu vil vi gøre det igen med stor ære. Ja, hvis vi kan. Lad mig lige så hvor mange vi er. Jamen, det er jo let. Altså, det er jo let. Vi skal bare lige plukke de røde ned. Nu er vi kun 3. Vi er kun 3. Er det kun 3? Ja. Nok der Magnus. Og jeg ved ikke, hvor mange de er. Der er en, der går derovre. Der er en, der går over. What? Jeg er død, Simon. Nej, Magnus. Simon, du kan klare det. Hvis jeg kan. Simon, du er helt vild, så... Okay, så kan jeg lige være kommentator her. Det så til blå. Der kommer en blå. Han kommer. Han løber, han skyder. Og han har headshot. Der kommer 2 blå. En af dem er taget så stort. Blå har basen. Blå har snart vundet. Der står en oppe i tårnet og plukker dem ned. Blå attacker. Blå har ham. Blå har ham. Simon. Nej. Og blå har en stor sejr. Lol, der er en, der skriver, please, skråstreg PB wet. Det skal man sgu ikke. Vi vandt! Yeah!
Vi er 7 mod 8. Nej! Vi er i undertal. Vi skal bare lige nakke dem. Vi er 7. Hvad? Vi er 7, og de er 8. Mand, det er læk. Ja, det er så skyde min hoved, mand. Hvordan er det nu, man kan komme op i sådan et højt tårn? Det vil jeg bare komme derover. Bare komme ind i sniperrummet og bare kysse okay, den her. Der er vores sniperrum. Okay. Så går jeg bare den her vej. Og prøv lige at skyde med sneboldene. Lyder det ikke fedt? Og når man dræber, og når man rammer en, så siger de... Jeg har bare ikke lige lyd på. Der kommer en. Jeg nakker ham. Jeg døde, mand. Også mig. Okay, det kommer til dig. Okay, Simon, op jeg 1000, der plyndrede mig. Fuck, der er en, der har kappe på, What the? Ham skal vi nakke, Simon. Ja, ham nakker jeg. Jeg nakker ham. Så nakker han mig. Vi laver lige, ja. Hvorfor er der så mange stige her? Simon, du er død. Ja, jeg står lige her. Wow, hey, de efterligner mig. Nej, de er bare i skin. Men der er Eagle, han minder mig om en kanal, der hedder Dansk MC. Nej, vi er tabt! Tabte vi? Ja. Nej. Simon, filmer lige. Filmer. Nå, vi starter ikke. Nu tager vi dem, Simon. Eller, hvad? Nu sniper jeg. Holy shit, nu er vi kun 6, what? Nej, det skal ikke. Snipervejen igen. Magnus, vi skal snart stoppe om 2 minutter. Skal vi stoppe om 2 minutter? Ja, kan du huske, at jeg kan kun filme i 10 minutter og 1 sekund. Nej, jeg sidder fast i... kom. Attack them! Fuck, jeg er så syg! Lol, jeg dræbte en, der hed Fred. Fred på jorden! Nej, jeg døde! Eagle! Simon, skal vi virkelig stoppe om 2 minutter? Ja, det står der bare. Nej. Det kan. Måske kan vi nå en kamp på 2 minutter. Den sidste kamp! Hey, Simon! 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 Jeg har et godt navn til den. Den skal hedde Simon og Magnus episode 1. Minecraft. Okay, Minecraft, ja. bare følg mig. Ham der, du går ind i snipervejen, og den første vej du tog, der skal du bare gå ind. Okay, den første vej du tog. Skal jeg gå derned? Nej! Så, er det mig? Er det... Jeg går ind i sniperrum. Nå, men ikke overleve eller hvad? Jeg vil noget sniperrum. Jeg nakker bare næsten alle her. Fordi når at alle jer døde, så kommer jo Alien og kommer fra begge sider her, og så kan jeg nakke dem. Nå, vi har fået ham der Fred på vores hold. Fred på jorden. Attack! 1 minut, Magnus! Vi kan nå det! Jeg plukker bare ud nu. Hvad? Jeg plukker ud i luften. Ja, det gør jeg. Jeg hoppede lige. Nej! Ja! Vi vandt! Ja! Og jeg var lige hele kampen. Staying light. Hey Simon. Ja. Måske kunne vi lave episode 2. I hvert fald ikke i dag. Nej. Men snart. Vi skal snart stoppe allerede. Jeg vil gerne sige hej til publikum igen. Altså hvis det ikke bliver snart, så begynder jeg at savne publikum. Magnus. Jeg tror at publikum det er godt derude. Hvad? Vi skal snart stoppe. Vi stopper nu. Godt ses. Vi ses, og like den og subscribe den selvfølgelig. Og vi ses næste episode.